Var det en hård omgang? Jeg synes faktisk, det har været rigtig fint. Selve operationen, den gik meget hurtigere og nemmere, end jeg havde regnet med. Og efterfølgende er der selvfølgelig nogle dage, hvor det var hævet og ubehageligt. Så lige så snart stenene kom ud, så synes jeg faktisk, at hele gik rigtig hurtigt. Okay. Hvor lang tid gik det, inden du begyndte at genkende dig selv igen og ikke tænke over det? Jamen, der gik nok en 14 dages tid og sådan noget, til det meste af hævelsen havde lagt sig. Okay. Og så er det klart, så synes jeg bare, at det er blevet tiltagende pænere selvfølgelig, så hævelsen har lagt sig. Og nu tænker jeg slet ikke over det. Nej, hvor lang tid siden er det i dag? I maj. Så 4 måneder, ja. Okay. Ja. Og jeg vil sige sådan, altså, mange har ikke sådan lige tænkt, at det var måske det, jeg har fået lavet, men rigtig mange har sådan sagt, at de synes, jeg ser fastslået ud. Har mange veninder, som sådan siger sådan, nej, det skal jeg også. Det skal også lave. Ja, dejligt. Ja. Godt. Ja. Jamen, tak for det. Velkommen.